And I see all these people crying and trying to be normal. Yes, they do. Oh, but it cannot be so easy, because they are not as me, and I wanna see the lights that are behind me. Det var lidt kort, og det var improviseret, og det gik ikke med mening og sådan noget, men altså, ja, det var det, og ja, jeg er blevet skaldet, eller ikke skaldet, groet nu, og det er noget, jeg lavede en brændert, og det er ikke fordi, jeg kan lide sådan her ud, og jeg er så pisse grim ud sådan her, men altså, det var sådan, jeg kan sige, det var det blev så. Men jeg håber, at I nåede det i hvert fald, for nu har jeg lovet det. Det kan godt være, I ikke nåede det, fordi det lyder jo ikke sådan rigtig godt overhovedet, men ja, hvis jeg bruger noget hernede lige kraftigt med lige. Nå, ja, vi ses. Ha' det godt over på skolen. Hils de andre.